Jeg synes, det er helt vildt start. Bliver du sur? Bliver du sur? Eller kigger du bare? Hvad? Sidder du ved moster? Det bliver sjovt at se nu, når du får børn. Hvad? Sidder du ved moster? Bagsædet er sammen efter fodbold, altså. Jeg ignorerer ham. Christian? Ja, det var mig den her gang. Hej, Gloria. Jeg tror, det var ham, der ignorerede mig, og ikke omvendt. Nej, jeg troede lige, jeg forstod, som du var slet ikke modtagelig. Hvad? Jeg synes lige, du sagde, at du var ikke modtagelig for gode råd. Nej. Ja, hun kom hjem med en solskærm med sæde. Ja, det er så dumt ud. Jeg skal sidde som de gamle damer oppe i Kan du forhånden. filme mig? Men Man kan næsten ikke se dig. jeg vil sige, så skal hun prøve at tage solskærmen med, ikke? Lige i panden på sig selv. Det går med, at jeg ikke kunne det, siger hun så kommer hun op igen. Jeg er ked af, at du går ud over jer andre. Jeg kan godt ignorere ham. Ja, jeg er jo ikke gammel. Men du skal også ignorere ham. Foran du der. Det var godt, Aslan. Der er heller ikke noget kender med. Det er godt. Ja, jeg mener, det er noget, det er noget. Det kunne jeg, du skulle tjekke. Ja, det kunne være, at du har gjort. Det var godt, Aslan. Det var godt, drengen. Ja. Det var godt, Aslan. Man kan ikke se dit hoved. Det er bare sådan en knapnål. Igen tak, skat. Det var godt, Aslan. Aslan? Det kunne også være, at vi skulle prøve med chok-metoden. Jeg har tænkt mig til at sprænde her. Ja, han mener strøm. Jo, men eller når han gør, og så bare brøl ham i hovedet. Ja. Altså prøv den der chok-metode, lige pludselig bare råbe. Det tror jeg næsten, jeg har prøvet. Det skal jeg samtidig. Hvad siger du, Mathilde? Hvad? Vi hygger. En lidt sjovere version, det er faktisk med vandpistol. Jeg har faktisk købt en vandpistol, det er lige det samme. Victor, så vil jeg super